Hej og velkommen. Mit navn er Mutex, også kaldt Jan, og jeg laver en kanal sammen med Master Frede, også kaldt Frederik, og vi hedder Guru Craft til sammen. Det her er på en måde en velkomstvideo og starten på vores serie af Football Superstars. Vi skal lave en ny bruger, og det gør vi på Cruyff-serveren. Og det vil jeg vise, hvordan man gør. Man klikker på New Character, og så kommer det her frem. I nickname, det betyder brugernavn, og der skal vi skrive vores brugernavn. Vi vælger at hedde GuruCraft. Vores fornavn, det er Guru. Vores efternavn er Craft. Marsefred, han er en dreng inde i spillet. Altså, vi begge laver en ny bror. Og han er en dreng. Så jeg vælger at være en pige, fordi så kan vi være kærester. For sjov, altså. Jeps. Der er 4 klubber i alt. Og vi spiller for klubben Milchester United. Og det står den på, ja. Så completer vi. Og så kommer vi ud i et Puma-stadion, hvor vi skal snakke med nogle robotter. Og så får vi nogle FS dollars, 16 XP og 100 fame points. Først skal vi snakke med hende her. Og det har jeg har allerede gjort det en masse gange før, så jeg vælger bare at skippe det. Så snakker vi med ham her. Med ham her så skal vi sådan lære, hvordan man spiller i spillet. Og det ved jeg også, hvordan man gør, så det skipper jeg bare. Så skal vi snakke med en anden robot, der er herovre. Vi skal spille en kamp med ham. Og det bliver rimelig sjovt. Så kan I se, hvordan det ligesom fungerer. Og jeg for en gang skyld angriber. Man plejer at starte som en center midt, når man laver en ny bruger. Fordi det er ligesom i virkeligheden, hvor man starter. I hvert fald da jeg spillede fodbold, så startede jeg først som forsvarsspiller. Så begyndte jeg at blive målmand. Så blev jeg midtbanespiller, og det har jeg kun livet i lang tid. Så jeg er offensiv midtbanespiller i virkeligheden. Og jeg tror, jeg vil være defensiv her i det her spil, fordi det kan jeg godt lide. Men bare ikke i virkeligheden. Men nu er jeg bare offensiv. Fordi det er meget vigtigt, at man sådan respekterer sin opstilling i det her spil, ellers kan det være rimelig nederen for de andre hoser. I hvert fald når man spiller spillet her. Så scorede jeg. Jeps, så kan I se, hvordan det ser ud. Så kan vi lige lave en sejrstans her. Undskyld, jeg lyder lidt sådan hurtigt med at snakke, men det er fordi, jeg har optaget den, eller vi har faktisk optaget det her 3 gange nu, fordi der skete en fejl med et eller andet. Så jeg vil bare få det her hurtigt overstået, så vi kan komme i gang med Football Superstars. Og noget Minecraft.
Op med den, du. Det var godt. Han kan da finde ud af det. Wow, den var lidt for lang. Du er min. Så skal du være indover. Nej. Jeps. Det er et rimelig sjovt spil. Hvis I ikke har set Mr. Fousing spille det, så vil jeg helt klart anbefale jer at tjekke det ud, hvis I er fodboldfans. Eller bare kan lide at spille fodbold. Og det er gratis spillet. Hvor gjorde der bold, min ven? Der. Yes. Vi gider ikke at svare på spørgsmål om, hvordan man køber tøj i spillet, fordi det står ligesom i spillets FAQ. Så den kan I bare læse. Det er det rimelig træl, fordi vi har ikke fået det at vide. Så er der halvleg. Og jeg vil sige, at det var en relativt god halvleg. For os i hvert fald. Selvom jeg mistede min bolde okay meget. Men jeg scorede da i det mindste. Vi regner med også at optage noget Minecraft, og Frederik han vil også optage noget Team Fortress 2. Jeg ved ikke om han vil optage FIFA, jeg ved ikke om han har det til computeren eller til PlayStation. Jeg tror gerne han vil optage FIFA, hvis hans computer ikke lagger af det, og hvis han har det på sin computer. Yes. Ej, for helvede. Jeg er ved at blive dårlig til det her spil. Ja, det er jeg faktisk. Godt lavet. Nå. Jep, det var så en tackling. Nej, en fældning. Eller hvad man kalder det. Han blev fældet. Og så tager man ligesom normalt et frispark. Kom så til din keeper. Ui. Det er godt spillet. Jeg tror jeg bare står heroppe, når han dækker. Ui. Hvad sker der? Ej, det er min. Ah, det var svært. Nej. Jeg tror jeg fik den. Ah, ja tak, målmand. Ah, den kan jeg heller ikke nå. Ja, ja, ja! Har fundet ham lige. Jeg dribblede ham. Upti. Det var da godt, han spillede lige til os. Nå, så mister han bolden. Godt goalkeeper.
Jeps. Ah. Det er i orden. Ah. Oj. Som I nok har bemærket, så er de her målmænd rimelig gode i det her spil. Det er nok fordi det er robotter. Det er nogle gode robotter. Det er ikke sådan nogle dumme robotter. Haps. Nå. Det var det. Jeg håber, at du vil se med næste gang. Ja. Nå nej, vi skal lige gøre en sidste ting, så er vi klar til at spille i vores amatørliga. Nej, amatørdivision. Så blev vi level 2. Så skal vi herover til vores matchfinder coach. Det ved jeg også. Så det er bare godt. Så blev jeg til en local talent. Går vi ud af Puma-stadionet. Så er vi herude i den her by. Og det kommer vi til i næste episode. Jeg håber, I vil subscribe. Like videoen og kommentere den. Det motiverer os til at lave flere videoer. Så ja. Det håber jeg. Indtil da. Vi ses.